Sådan, det er Augustinussen. Og der er Risgaard, og så sidder den op i krogen. 1-0 til OB. Fremragende scoring af Kasper Risgaard her efter knap 12 minutter. Netop manden, som vi fremhævede som en mulig OB-profil i dag. Og scoring sidste søndag mod Esbjerg. Risgaard. Sakanovski, og der Sakanovski med muligheder, og der er lidt tilfældigt ender den så hos Patrick Christensen, der kan score sit første sæsonmål. Ja, der er liv og glade dage her hos Allan Kuhn, og også blandt OB's fans selvfølgelig. 2-0 føring efter 27 minutter. Mulighed for 3-0 her, og han fyrer selv af og passerer sin gamle klubkammerat Jimmy Nielsen meget effektfuld. 3-0 til OB, og også fuldt fortjent, at det bliver en af kampens allerbedste spillere, Andreas Johansson, der ligesom kan lukke festen her. Spiller en rigtig, rigtig god første halvleg, Andreas Johansson. Ja, og gør bare det meste rigtige, altså får taget presset af modstanderen for at spille bolden de rigtige steder hen. Her ser vi også, at han får god mulighed. Kigger op endda. Virker næsten som en spiller, der hellere vil spille de andre fri end selv og gøre det færdigt. Pibekoncert fra Vejles hjemmepublikum. De er ikke tilfredse med, hvad de har set. Vores kommentatorer er inde på, at der lige mangler 10 gram over hele linjen. Er du enig i den vurdering? Ja, hvis det kan gøre det. Men vi leverer en rigtig usammenhængende første halvleg, og OB scorer 2 hurtige mål, og så er det endnu en gang op ad bakke for os. Det er svært for os i øjeblikket. Vi er sårbare, og vi er åbenbart nemmere knække i øjeblikket, for det var virkelig, virkelig tungt derinde her til aften. Jeg synes, det er meget tydeligt at se, at vi har et hold i balance. Vi har et hold, der er godt organiseret, og vi er svære at lave mål på. At vi laver mål, det overrasker mig ikke. Det har vi altid gjort. Hvad er det, kan du sige mere specifikt, hvad er det, I har fået ændret siden du har sat dig i cheftrænerstolen? Nej, men jeg synes, at man skal arbejde som et hold, og man skal gøre sig fortjent til at spille på et Liga-hold. I hvert fald i OB. Og jeg synes, vi hænger rigtig godt sammen, både defensivt og offensivt lige i øjeblikket. Så vi er svære at lave mål på, og vi er gode til at score i den anden ende. Så er der pæne chancer for, at man vinder Liga-kampe.